I er slet ikke børn mere. I er selvfølgelig frøer. Det kan man se. Og frøer, de kan springe og hoppe. Og det gør de ved, at de går lidt ned i knæ og har sådan lidt spredte ben. Fordi når man har lidt spredte ben, så er vi allerstærkest og har god balance og kan sætte godt af. Så det vi laver nu er en øvelse, hvor vi kan faktisk godt bruge pandekager, vi brugte fra før. Der stiller den voksne sig hen, og hvis jeg må låne dig, Carla, så stiller du dig foran mig med ryggen til mig, lidt tættere på mig. Lidt tættere på mig, så jeg måske lige kan nå dig. Jeps, og godt spredte ben. Godt. Vi er klar? Vi kører. Super godt. Super godt. Mega godt arbejde, Carla. Så, nu er det lidt samme øvelse, men i stedet for at I fanger bolden med jeres hænder, så skal I løbe ud og stoppe bolden med jeres bat, vende jer rundt og trille den sikkert tilbage, og løbe tilbage og stille jer i fri position. Er vi klar? Vi viser, Carla. Frem og stoppe bolden med battet. Godt. Og så skub bolden tilbage, kig grundigt op. Super flot. Og det handler selvfølgelig for frøerne om at nå at fange bolden, inden den når helt hen til gitteret. Ellers er der frølov til aftensmad. Øj, det var flot kæmpet. Og vi tager lige de sidste tre. Vi bytter.